Hallo derude. Det er Kent. Og Allansen her i de sene aftentimer smækker en lækker historie på bordet til jer derude. Hed den frem for baglommen. Her for noget tid siden, der var jeg i byen med en god kammerat, jeg har, der hedder Niels. Niels Navlesnor. Niels Navlesdreng, sorry. Niels Navlesdreng, han har et lille stykke fra fødslen hængende, så det er grunden til det navn. Og vi kommer glade ind på Heidi's Beerbar, og jeg er klar på noget billigere start, for der nu byder sig, og vi sætter os ned, og Niels kender ejeren, så han råber bare Schweilager, og så er de på bordet inden for 30 sekunder. Og så lige pludselig træder der sådan en tysker ind, en tysk trampertøs. Og mig og Niels, vi kigger på hinanden. Og så siger jeg, Niels, tror du kan score den tysker der? Og Niels kigger på mig, og så siger han, ja, det kan han i hvert fald. Og Niels rejser sig op. Og så kommer jeg til at kaste en øl under hans fod, og han glider og brækker hoften og røber videre. Og hvem tror I så har scoret den tysker der? Ja, det gjorde Dan.